Ja, der starter. Hello, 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 hello. Here we go again, again, again. Nej, again, again. Elder Ring. Eldon. Eldon Ring. Den ældre ring. And what is it about the DLC? What is called? What is the DLC called? Shadow of the Earth Tree. Ja. Jeg skal sådan set ikke være her lige nu. Skal den afsted den først? Skal jeg tage den her ting op? Yes, jeg ved ikke, hvordan ting gør. Det er lige meget. Hallo, ja, fem. Det er min. Ja. Ja. Mhm. Prøv at zoome ordentligt ud på kortet, så man zoom out, so we can see the map real nice. Reclaim of Shadow. Realm, står derfra. Ja. Realm of Shadow. Shadow. No reading arise. Hvad for noget står der? You areas. Cannot enter large buildings, caves. Catacombs. What is a catacomb? Mandlavet hule, kan man vel sige. Man-made cave. Agtigt. Ish. Og similar space while on horseback. Fik det ikke noget til det. Jeg skal lige finde ud af, hvad det var, jeg fik. Det her var måske. Hvor lang tid tror du, der er tilbage? Måske sådan 10 timer. Nå, okay. Jeg er ikke super langt, men der er rigeligt. Hvad var du lagt i nu? Cirka 50-60. I DLC'en, hva'? Nej, men nu har jeg også bare sådan hurtigt gået igennem main game. Kom lige hurtigt. Okay. Nå jo. Nej. Der var du der lige før, var det? Jamen ja, der var jeg ikke taget endnu. Giv mig lidt spyd, tak. Okay, fuck dig. Okay, lige dræb på mig, så. Put noget andet tøj på, fordi det er værd at blive lidt kedeligt. Der, efterhånden. Så kan vi se om nøgen først. Gammel mand. Jeg vil også putte det her på. Come on. Perfekt. Det ser da i perfekt ud der. Han har alt for lille hoved, mand. Ja, ja. Det er der også gerne. Det er der heller ikke noget galt i. Er der noget galt i det lille hoved der? Du så da ikke så meget fast i hjernen. Det kan da være, at resten af hans krop bare er meget, meget stor. Eller han er meget, meget lidt hjerne. Nej. Fuck, skidt. A big hammer. Hvorfor sender du ikke de der flammer i hovedet på ham? Så kan du være bagsætter. Jeg er ikke nok.
blaste det! Hvorfor lyder det som en tøs? Sæt dig lidt op, mand. Du kan sove noget bagefter, vi er færdige med det her. Hold dig sgu da lidt op, mand. Skal der altså ikke ryge ud over trapperne? Ja, ja, far, okay. Nu er der skam, bro. Hvad så? Nå, fald ud af, hvilken hætte du har. Intet. Nå. Du skal, jeg sagde, du ikke skulle falde i søvn, far. Det gør jeg sgu da heller ikke. Det gør du sgu da, når du ligger sådan der. Sitter sådan der, whatever. Altså, jeg kigger. Ja, det kan jeg godt se, men det gør du ikke. Hvad? Just because my head is a bit backwards, so my eyes are a bit shut, ain't mean that they are all the way shut. Yes, it do. No, it doesn't. Yes, it do. I do not sleep. Yes, you do. No, no. Sleep a lot. Yeah, sure you don't. You sleep very little. Who of us sleep the most, huh? Me. Yeah. This person right here. Strong. Okay. Kill, kill, kill. Ah! Kill a lot. Did you get his sword? No. How come? You don't always get what they have. Okay. Now I've explored the rest of this castle. Yes. Now I think I can... firstly, I want to go back to... Firstly? That ain't a word. Firstly. Yo. I do not believe so. What? Firstly. Firstly, secondly. Selvfølgelig det er et ord. Gamle jæs. First and foremost. Hvad fanden er man siger? First and foremost. Man kan også godt sige firstly. Nu irriterer du mig rimelig mig. Hvis du ikke stopper med det der, så bliver mig meget sur. Man siger da heller ikke secondly. Man siger da second. Hvad er det? Selvfølgelig siger man secondly. Er du væk på den, eller hvad? Thirdly. Thirdly. Fourthly. Nu siger man ikke dem så meget, men jeg er rimelig sikker på, at det også over. I do not believe. Ja, jeg gør noget meget, meget dårligt, hvis du ikke stopper med det derfra. Nå, nå, så du tror mig. Nej, det har jeg ikke sagt. Hvorfor siger du det? Fordi du siger sådan, sgu. Nej. Nej. Jo. Nej. Jo. Mm-mm. I want to try where is it? Where is it? In your ass? I want to try this weapon. Wait, what? Needs to go back over here first.
first and foremost most. Second and second most. Nej, fordi på dansk er det først og fremmest, men der er ikke noget, der hedder andet og fremmest. Mhm. Hvad? Mhm. Hvad laver du? Jeg opgraderer mit våben. Cheers. Hvad for noget? Skaflags? The flags of Crips som Piers Blue Cross or your XP. The flags of Crowns and Towers and Reference your FB. A sign of grace. You can to eat flesh. You can also use send train items to upgrade you. What? Something I didn't have to eat. What? What the hell? Jeg tror, du blev angrebet. Jeg tror, du blev det... Åh nej, kan du vide, om den er i live? Håber jeg ikke, den er. Det kunne være lidt skræmmende, hvis den var det. Gonna eat you alive. Ah. Penis. Penis, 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 penis. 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 Penis, penis, penis. Hvad står der derovre? Mimi Tears? Det er navnet på min lille klon, mand. Hvad nu? Det er altså Mimic, som i... Efter din... Ja. Yeah. Du er grim. Meget, meget grim. Du er meget, meget grim. Hey, der var noget. Hey! Hey! Take it easy, boy, boy! Interessant.
Det behøver, okay. Det behøver jeg ikke at gøre, det der overhovedet. Nej, du skal kaste den ind i ham, når jeg kommer derop. Eller hvis jeg kan komme derop. Han er da også en kurve. Eller den er da ja, også en netop. Jeg vil så hoppe ind i ham. Så kan du ikke komme ud igen, man. Nå tak. You wish, man. Hvad fanden skal det betyde? Sådan virkelig. I do not understand why you stopped before you reached him and released it. Det er de meget skræmmende, de her. Ah. Ja, det er fordi, han har ham der i sin... Han er gang med grab attack. Hvor man ikke kan skade ham. Okay. Au. Er det det bedste angreb, du har? Jamen, jeg har ikke rigtig tid til at ændre det her. Nå, så er det jo low battery, og mit... Okay. Controller. Der er noget, de skal gøre her. Can you jump when the flame comes? Ja. Yeah. Det er, hvad man gør, der. Fuck, det virker ikke. Au. Au. Too early. Mm.
ikke, så gør du det fandme igen, mand. Jeg bliver stadig ramt. Det vidste jeg ikke, hun kunne være der. Ja, det er svært at det er grønne med far, du har taget det. Jeg kan da ikke forklare dine far. Det går smat. He's heavy, man. Sterins. Bloodsterins. Are left behind in spots where players in other worlds have died. You can examine them to see how those players died. Okay. I guess they were killed. Yeah. Jeg vil sådan set bare gerne se, hvad fuck der er i det her område. Jeg kan lide det her sted, men de der har jeg tjekket ind til på, så jeg tror bare lige, at jeg rider forbi. Okay. Man er selvfølgelig stadig i live, whatever. Det giver alligevel ikke noget super godt noget, det var. Der er kun det der ene angreb, som jeg tænker på, om jeg gøre. Er det ikke lidt chicken-agtigt, der bare... Jo, men det er meningen for. Ideen er, at man så kommer tilbage, når man er klar på det. Du, det der, jeg tænkte på, det der fucking vortex-mod. Så burde den bare gå ned igen. Ja, ja. Hvad er du? Okay, så gik jeg også. Kom jeg bare bag her. Du er lidt for travlt, synes jeg. Det er controlleren, far. Lige pludselig stopper den mig bare med at gå fucking fremad, og så dør jeg. Jeg er ikke fucking travlt, men jeg kan godt finde ud af det spil. Du kan da stadig have travlt, selvom du godt kan finde ud af det. Det var ikke fordi jeg havde travlt, at jeg døde der. When welding a blow with two hands, you can't hold L1 for precision at making
This let you aim more precisely with R. You can do a major damage to foes of human and assimilate et eller andet, jeg ikke noget at læse. Interessant. Det vidste jeg ikke. Vil du ikke tage med ham der og spille til det? Nej, det er bare sådan, for at jeg kan se sådan, at andre spillere, som sådan spiller det samme sted som mig lige på samme tidspunkt. Sådan få et glimt af andre spillere. Ja, der har jeg allerede været. Jeg ville heller ikke kunne hoppe derovre lige nu. Intolerant. Det er sådan online nu. Your older brother is online now. Okay. Your big brother. Okay. Og? Jeg ligner med ham. Han kan rende, han kan. Nej, nej. Jo. Oh no. Yo. No. Yo. Yo. No, no.
Nope. We can't run you. Oh, hvad? Det er der jo ikke stået der. What did you get? Din mor. What did you learn at school today? Jeg har ikke været i skole i dag. Så. It was something that is called a set. In a sketch. In a sketch. What did you learn at school today? Okay. Så det synes du? You do not know who the scholar was? Nej. He was some of the first stand-up musicians. Hvad? Hvad sagde du? Ja, det lyder ikke lige efter. Bit like Niels Havsgaard. Hvem er det? Hvem er det? It's a not a Jew. Someone from Jutland. Kill. From northern western Jutland. He also sit with his guitar and tell jokes. And play some tunes. Det lyder som en irriterende mand. He's quite funny. Det lyder stadig som en irriterende mand. He also makes some television with the... hvad fanden er det, han hedder? Kalder sig... Per Vers. Pervers is quite pervers. You do know pervers? Mm-hmm. I thought the water was boiling. Mad sagde du? I said I thought the water was boiling. Det skulle da en dum tanke. It looks like it was boiling. Det var det ikke. Oh no, because you didn't scream. Mhm. Ja, så det synes du. Så det synes du var en lille lort. Ja. Man, take yourself a little together. You are the smallest one. Så det synes du. So you are the little lord. Så det synes du. The small shit. Hvem er det så, der er fedest? You are the fattest one. Det skal mig. Så skal vi lige stoppe med det der nu. Still compared, I am the biggest, but I ain't the biggest shit. You're both... Du sagde jo lige, at jeg var the little shit. Yeah. You're both the little shit, and the smallest shit, and the biggest shit, and the... Hvad fanden er det, du siger, mand? You're just a shit.
Skal du fandme tale? Jeg siger, det er all sizes. Så der er en boss her, ikke? Okay. Det var der også. En toxic air over. Nej, det er bare sådan en dør, som man skal gå igennem. En røgdør. Rakshaha. Ow. Du er fandme også sive, skal du? Man. You think he's ugly? Lord the penis. Du er penisforstyrret. Wow. Totally penisforstyrret er du nu. Nej. How come you say it? The second word you say, it's penis. Det ved jeg. Hvad var klokken egentlig, hvor jeg kan ikke huske det nu? 5:01. 5 minutes to half. Fua. Du må stresse. Ej, det er også godt. Jo. Jeg kan ikke klare det her. Kan du så stoppe, eller hvad, mand? Hvor skal du så fucking stille, jeg kan? Undskyld. Shit. Hun. Hun. Hun.
Så er der formentlig de der ting, men jeg har virkelig lidt healing. Er der sådan en der respawn ting eller hvad? Kunne hjælpe René fucking meget rent faktisk, men... Kan du ikke se på kortet? Jo, men jamen, det, jeg mener til dig med anden ting. Fordi den tættes på, den er rimelig fucking langt væk. Efterhånden. Der er to af dem! Det er der sgu. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke rigtig gøre noget, når jeg bare prøver. Jeg har en healing. Nu har jeg 0. Hjælp ham nu for helvede, mand! Du er brugelig! Man skal fandme selv gøre altid. Er rundt omkring. Yep. Skal man nemlig. Skal du ikke gøre ind til den anden allerede? Jo, måske... Altså, hvis jeg bare holder mig tilbage, så burde jeg godt kunne gøre det. Gør sådan noget pæn i stort som det her. Go! Ah! Ja, det tænker jeg nok, mand. Kan du ikke lade mig være? Lad os hjælpe mig. It's out to eat you, man. Lord, jeg er død. Kom nu, dræb den. Den bliver ved med at gå væk fra ham. Du bliver også nødt til at hugge i den. Nu er problemet bare, at jeg... vent, jeg har sgu da sådan en her. Tak, chef, man. Nu gik mine venner også væk, så der er heller ikke flere af dem. Se fra ørne. Jamen, der er flere og flere hver gang, ja. Det må da betyde et eller andet, man. Du er bare ved at blive sindssygt, tror jeg. Bare gæt. Du sad der ikke fedt ved siden af en anden. Nej, der står kun tre. Nej, der var mindst fire. Nej. Jo. Der var bare to grupper af dem. Så ligger også seks, hvis der er to gange tre. Men de sidder ikke tæt på hinanden.
Hvad er det? Hvad var det? Flyvende et eller andet. En lille bitte ting. Jeg vil ikke kunne hoppe det der, ved du. Det tror jeg sgu ikke på, at du vil komme op der. Nej. Så er der ikke mere at lave her. Så skal jeg også tilbage hertil. Dying and dropping runes. Upon dying, you will drop any runes you in your possessions. Har du allerede læst her? Hvad? Har du allerede læst? Ja. At the side of your death. Death. You can reclaim those runes by reaching that same spot again. However, if you die again before reclaiming those. Du nåede det ikke. You can't read the rest. Der var du altså så sej for. Og det er så der, hvor du skal sige i tak. Okay. Så du har ikke tænkt at sige i tak? I tak. Tak. Min dejlige sønner. Nej. Hvorfor er der så mange mennesker, der er døde her? Det kan jeg sådan set ikke rigtig lide. Og der var en besked, hvor der stod strong forehead. Det får man lyst til, ja. Jeg tror, der kommer til at være noget bullshit. Jamen den. Hvad stod der? Der er en besked, hvor der står strong forehead. Det er det, får man lyst til. Jeg tror, der kommer til at være noget bullshit. Jamen den. Hvor er jeg for left? Oh shit. Nå, sådan en der. Let's see. Det er nok det, det er lige at tage ned med. Ej, fuck af med jer, mand. Ikke game med dig, mand. Skød han. Det er skød. Ja. Åh, for helvede. Fuck dig, mand. Der er lige så godt grønne pjerpjørs. Jeg synes, at der er to veje, så vi ikke ved at pisse, men det kan godt vente. Videoen er lidt snart færdig, jeg går ikke den der vej, og så kan jeg gå herop. Village of flies. Meget interessant. Pik af med dig. Penis af. Pik af. Sej. Nu skal jeg sige penis, det plejer jeg ikke. Hvorfor tror du det? Det er sgu ikke noget, jeg tror. Det synes jeg, det kan blive af mig sådan set ikke helt om, at du siger om mig. Pik af. What?
pack alive. What the fuck? Might shake my. Tak. Værsgo. Jeg sagde det fandme ikke til dig. Nå. Sagde det til den døde statue. Okay. Jeg har ikke fået at sige det så mange. Så er det ikke dig, der har lavet det også. Det er sgu da heller ikke den døde statue, mand. Nej, men den er blevet lavet, den bliver lavet spiller. Jeg har lavet dig. Du har været med til at lave mig. Men mindre du har søgt mig. Nej, sådan set. Det du sådan set har gjort. Du har givet opskriften, så en anden person kunne lave mig. Du har givet ingredienserne, så en anden person kunne fremstille mig. Så du har sådan set ikke gjort en skid. Har du sgu ikke, mand? Du har bare ingredienserne. Det er ikke dig, der har lavet maden. Det har jeg sgu. Nå? Ja. Pissehoved, mand. Kæmpe insekt, hvor det er i røven af den kæmpe insekt, der lå der. Et eller andet. Helt glad med dig, mand. Dig kan jeg ikke lide, fordi du er meget ond mod mig. Er det sådan nu, jeg skal sige det sådan for mig? Så hvis du gerne vil det, naturligvis. Oj. Jeg har styr på det, far. Jeg kan se, hvornår det er meningen, man skal gå og gøre noget. Hvad var det? Det ved jeg sgu heller ikke. Jeg kan ikke køre det ordentligt. For når jeg har den lige der. Hvad er klokken her? Jeg er lige senere. Vi skal stoppe sådan lige om lidt. Ja. Det er fint et godt sted at stoppe. Her giver mening, så er jeg tilbage til. Hvor jeg var lige før, tror jeg. Ja. Yeah. Vent lige. Find the nicest place to stop. Vent lige. Nå. Ja. Where's the outsider of Greece? Okay. See you later, alligator, and a white crocodile.